Danmark har brug for Socialdemokraterne, fordi vi tør tage ansvar og træffe beslutninger. Det er kun os, der både kan sikre en sund økonomi og tryghed. Der er meget på spil. Vi vil gøre vores børn dygtigere og styrke deres fagligheder ved at give dem den bedst mulige skolegang og alt det støtte, der skal til, hvorimod det er her Venstre vil skære ned. På den måde kan vi også skabe en stærk økonomi. Unge skal hurtigere igennem uddannelserne og skal have garanti for praktikpladser. Vi vil skabe et grønt Danmark, og derved skal energispild nedsættes. El- og varmeforsyning skal være fri for fossile brændsler i 2035 og hele energisystemet i 2050. Omstillingen til et nyt energisystem skal skabe nye job og nye markeder for dansk erhvervsliv, og dermed også være med til at skabe den sunde økonomi, vi kan skabe. Sammen med Enhedslisten, SF og de radikale Venstre vil vi styre Danmark bedst muligt. Hvis vi står sammen, skaber vi et stærkt Danmark. Det Danmark, du kender.